Okay, jeg skaldede den ene, men han døde ikke. Prøv lige at lade mig, prøv lige at lade mig. Ja, Jon. Sorry. Hey, bum. Det var så ikke ham, jeg amt. Hvad laver du, mand? Holy shit. Der er tunnel. Wow. Åh, det er klap. Jeg ramte ham 41. Good job. Tag ham der bare. Wow, du flækker med den der deal der. Jeg tror bare, jeg skal lade rundt med den. Fordi det er ikke super svært. Det tror jeg da også. Det er ikke super svært, dem vi må. Jeg har din blæer med. Hej, Jokke. Jeg stiller mig bare her. Hvad så? Er I opstillet? Det er faktisk, jeg har jo. Er det klam? Det er kraft. Åh. Oh. Wow, altså. Der er en oppe bag, hvor der er to. Wow. Der er en oppe bag den store kasse, mindre der er ham, du skød. Oh. Tog det, jeg one, eller skød ind til i hovedet med Digge? Ja. Åh! Ej, okay. det var en random nade, ikke? Du havde ikke set ham, vel? Nej, det var bare en random nade. Oh. Wow, hvor fedt. Fucking, der er en midt, man. Jeg får ikke assist, men jeg har skadet ham over 40. Jeg har skadet ham 43. Okay, det er fedt det der, Anders. Easy peasy lemon squeezy. En CC. Han er død. Åh, oh, for helvede, en short. Pas på, Anders. Ja, han er død. Jeg har skaldet ham. Jeg har skaldet ham. Ja, og AV short er skadet ham 81. Kom ham en gang. Tak. Fuck dig, Anders. Ah! Ham der 9... Ja, han kan godt nå det, man. Han har ikke kit. Han har ikke kit, har han? Han ikke... Han har ikke kit. Nej, han har ikke kit. Han er ikke nået det så. Åh, det var smooth, det der. Fucking idiot. Nice. Nice lad, Anders. Nice. Jo tak, jo tak. Skru det af. Ja, så bliver jeg skudt lige igennem smoken, mand. Ja. Hvad fanden? Ah. Der er en, der ramte 61 på side. Han er long, han er long, han er AV. Vel. Bliver skaldet. Hvor er fedt det der. Oh. Okay, det er fint. Yeah, you fucking faggot! Okay, det er fint. Lol, nice. Fucking idiot, man! Fuck, jeg håber, de hater så meget. Der er en midt, der kommer en midt, dreng. Der kommer en midt. Where the fuck did midt go? Han kommer, Danny. Jeg havde ikke lyst til at skyde ham der. Jeg havde ham lige på kornet. Bom. Nej! Lad nu dit bøsse lort. Der er en CT dude. Det der, far. Det var bare så nasty lavet af ham. Sidste burde meget gerne være midt. Nå! Det var faktisk også nasty det der, Mads. Det var ikke. Åh, oh, det er trist. Jeg vil lige være på pause, når jeg kommer på car, like a pause. Er han car eller car? Han er... Han er død.